Hvad så altså, Mille Mathias, jeg får synes, at jeg til den her dag af Solitetalen. Vi har allerede været på et markedag, vi har spist mummer og muligt, vi var ude og spise noget rigtig dejligt. Og det her, det er en dejlig frokost. Så er jeg på noget halvt. Nå. Men vi skal ned og spise noget vandmelon, så det kan være, at jeg tager nogle billeder af den og... Men ja. Jeg kommer til at finde noget mere i dag, håber jeg. By the way, jeg indfører sådan en ny ting. Det bliver tip for i dag. Jeg ved ikke, om det bliver næste uge eller den her uge. Men det bliver om aften. Jeg ser tippet. Skal den her af? Jeg tror, der er gået... En time eller to siden sidste klip. Men for jer har det sikkert bare været sådan et sekund, måske. Men ja, jeg tænker måske, at jeg stiller mig og tegner lidt. Eller redigerer. Ja, jeg redigerer. Nu vil jeg lige døren i hvert fald. Computer, hvor er du, computer? Ikke der. Fedt. Der er nogen, der slår græs. Så er det i gang med den næste. Så er alting redigeret færdigt nu. Jeg har den episode, som jeg er i gang med at lave nu, den skal jeg have redigeret, men jeg ved ikke, om det bliver i morgen eller i dag. Det bliver sikkert i morgen eller næste uge. Det er lørdag i dag. Ja. Og min gode ven Malte, okay, hvis man hedder til efternavn. Men han har fødselsdag i dag, så hvis du ser den her episode i dag, Malte, tillykke med fødselsdagen! Den her dag i dag har han fødselsdag, men når den her kommer ud, så er det sådan 3 uger siden. Men ja, det er min fødselsdagshilsen, så ja, det skulle jeg bare huske. Jeg er tørstig efter noget sodavand, men jeg tager ikke noget alligevel, fordi at det er ikke godt for mig og min bold og bæk. Så tager bare noget vand. Og hernede i Italien, så vandet fra hanen, det må vi ikke drikke. Jeg kan ikke rigtig huske hvorfor, det er et eller andet med, det må man bare ikke. Så derfor køber man sådan 1,5 liters vandflasker. Så man ikke kan åbne min her. Hvad så? Kom her. Jeg skal også bruge sin ben. Okay, nu er det at blive tungt. Så... se, hvad vi kan lave. Jeg skulle nok begynde at tegne. Ja, det gør jeg. Jeg begynder at tegne, og Jesus Christ, det fokuserer godt. Tiltegning!
mere folk, og så smadrer jeg ligesom. Jeg har været nødt til at købe en helt ny pakke, fordi jeg har tømt en tus. Og så tømte jeg den tus igen. Så den næste farve, jeg skal lave min farve. Men der er blevet sat en ny hængekøjer. Det der, det ser bare vildt ud. Men vi er lige ind igen. Men ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave nu. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tænker bare, at jeg kommer til at sidde her. Eller et andet sted også.